Her vil jeg vise en kort demonstration af, hvordan man kobler sig på Hostess F5 fra Navisupport. Man går ind på Navisupports hjemmeside, vælger Dynamics F5, klikker på Hostess F5, og dernæst går man ned i til overskriften Prøv C5 Demo. Der er et lille ikon, som man downloader, og så er det blot at åbne det. Husk, at første gang man logger på, nu har jeg været på en gang før, men der skal man skrive hosting / C5 eller demo 1_13433. Derefter så går man over og tager passwordet C5 demo 1234. Og så er det bare log på. Og der kan man se, at der kører en proceslinje heroppe. Så man kan se, at den arbejder. Og så er man faktisk allerede i gang med at arbejde med sine C5'er. Her er vi for eksempel inde i debitor-kartoteket.